Det er 5. klasse fra Stenhus Skole, som er med ind i dag for at stille spørgsmål til politikerne. Hvad vil I gøre for klimaet? Sådan der. Jamen, det er et godt spørgsmål. Vi skal sætte ind på mange forskellige fronter. Nu har vi talt meget om transportsektoren her, men vi skal jo for eksempel også i forhold til vores bygninger sikre, at hvis der for eksempel er nogle vinduer, der trænger til at blive skiftet ud, at så får man gjort det. Synes du, det var et godt svar, som de gav de der to politikere? Ja. Det, er meget, det synes du? Ja. Du fik svar på, hvad der skete, hvis vi ikke reagerede nu? Ja. Så I er kommet herind med en bus i dag, og hvis I nu skulle vælge, hvordan I skulle komme fra Holbæk og herind, hvordan vi så allerhelst kommer fra Holbæk og herind? Nu skal jeg spørge, hvem har jeg ikke spurgt om noget endnu? Har vi været hele regnet rundt? Nå, der var en, der var hurtigt her. Yes, hvad hedder du? Villas. Ja, det er godt, Villas. Hvordan ville du helst komme fra Holbæk og herind til København, hvis du selv kunne vælge? I en limousine. I en limousine. En stor, svedig limousine med masser af plads. Ja. Aldrig har vi set politikere være så meget på stikkerne for at finde på de rigtige svar, for det er nemlig jer, der skal vælge dem om nogle år.